Hey, det er tæt, ikke? Herre og herre? Nå, jeg hører, du er blevet interesseret i træer. Hvad handler det nu om? Hvor ved de det fra? Teddy, der foregår ikke ret meget fnidvel, som jeg ikke ved alt om. Hør engang. Det er mit levebrød at sælge frisk luft til folk. Træer, de laver det gratis. Så, når jeg hører nogen tale om træer, så ser jeg det sådan set lidt som en trussel mod min forretning. Jeg aner ikke, hvad de taler om. Nu hører du godt efter, knægt. Lad være med at stikke din snude ting, som du ikke forstår. Ellers bliver jeg dit værste mareridt. Jeg er Frankensteins hoved på en edderkops krop! Ja, min mor venter derhjemme, så jeg tror, jeg vil... Selvfølgelig. Se at komme tilbage til din familie og jeres spil. Mormor har netop blivet slået. Hvordan ved de det? Hey, jeg har øjne overalt. Du har en vidunderlig by her, Ted. Masser af sjove ting til at beskæftige din begrænsede hjerne. Jamen, jeg kan ikke tænke mig nogen grund til, at du skulle få lyst til at bevæge dig uden for byen igen. Nogensinde. Okay. God snak. Rigtig god snak.